Hej og velkommen til første afsnit af Time to Try, som er en ny serie, jeg har tænkt mig at starte. Hele konceptet med den her serie skal være, at jeg hver måned, hvis budgettet tillader det, at jeg udvælger et nyt mærke og vælger at prøve nogle produkter fra, og giver jer noget feedback på produkterne. Jeg tester dem for første gang her i dag, og i dag er mærket faldet på Elf. Tanken var desuden også at give en lille smule baggrundsviden om mærket, fortælle lidt om mærket undervejs. Så jeg kan afsløre, at Elf blev grundlagt i 2004. Det er et amerikansk mærke, og det blev grundlagt af ham, som også grundlagde Hard Candy Cosmetics. Han hedder Scott Vincent Borber, står derinde på Elf hjemmeside. Elf, de holder priserne nede ved at for det første have deres egne fabrikker, men også ved kun at markedsføre sig selv på nettet, så man ser dem ikke rigtig i tv-reklamer osv., som eksempelvis L'Oreal's produkter gør, bliver vist der. Så de har et lavere markedsføringsbudget, fordi de opererer på internettet, hvilket er meget cool, og det er altså med til at holde priserne nede. Hele deres approach omkring skønhed er, at alle skal kunne have råd til at købe makeup, og det er ligesom det, mærket er bygget op om. Det første, jeg har testet i dag, er deres Mineral Foundation. Jeg har smidt en lille smule ud i låget her, og jeg har den i farven Fair, og jeg er lidt bange for, at den her bliver alt for lyserød til mig. Men nu prøver vi. Jeg har primet mit ansigt, og jeg har prøvet en del forskellige Mineral Foundations her på det seneste, fordi jeg rigtig, rigtig godt kan lide mineral makeup, har jeg fundet ud af, så jeg er meget spændt på at se, hvordan den her budgetvenlige foundation kommer til at konkurrere med nogle af de lidt dyre, jeg har. Jeg starter bare med at buffe den ind med en flad foundationbørste fra Nilens Jord. Jeg skal nok skrive farver på alting nede i beskrivelsesboksen. Og Elf kan man få inde på deres hjemmeside icelipsface.co.uk. Og nej, der er ikke 12 på, fordi det er en engelsk hjemmeside, og fragtpriserne kan man se derinde. Det kan godt være, at farvematchet faktisk bliver rimelig fint alligevel. Jeg har ikke brugt selvbruner her de sidste par dage, så jeg er ret lys. Men det her, det var så første lag, og den har lige udjævnet hudtonen, men den har ikke sådan dækket vildt meget. Så jeg prøver altså lige at give den et lag mere. Bare for at se, om den er opbyggelig i dækningen. Nogle af de lidt dyre mineral foundations, jeg har, giver høj dækning lige med det samme. Jeg synes, den her er en lille smule lettere i dækningen. Så nu må vi se, om den kan bygges op. Okay, det er så den dækning, jeg kan få ud af den her foundation. Ikke vildt imponerende i forhold til nogle af de andre foundations, mineral foundations, jeg har, men den ligger så utrolig pænt på huden, og den har da også udjævnet min hudtone noget, som I kan se, men jeg har stadig brug for concealer under øjnene og på nogle af de røde mærker, jeg har. Så det vil jeg gå ind med lige om et øjeblik, når jeg har testet et par af de andre produkter. Okay, hvad skal vi prøve som det næste? Jeg har den her Øjenskyld palette, som er deres Baked Eyeshadow Palette. Den ser sådan her ud, kommer med en hel masse rigtig fine farver. 2, 3, 4, 5, 10 farver kommer den med, og de er alle sammen super metalliske og meget, meget glimtende. Og jeg har ikke prøvet den her før. Der står ikke lige umiddelbart noget navn, men jeg skal prøve at se, om jeg kan finde navnene og skrive ned i beskrivelsesboksen, som sagt. Lad os lige prøve at swatche dem en gang. What? Ja, man skal knuppe ret hårdt på de her øjenskygger, før der kommer noget farvepigment af, kan jeg godt afsløre. Jeg ved ikke, om der er sprayet sådan en eller anden form for coating på, som lige skal af først, eller hvad der sker. Måske de fungerer bedre våde, men umiddelbart ikke imponerende farvepigmentering. Jeg har også nogle løse øjenskygger derfra. Mineral eyeshadows, jeg har en i golden. Og så har jeg en i Trendy, og den i Trendy ser sindssygt flot ud. Den tror jeg, jeg kommer til at prøve i dag. Jeg skal bare lige have noget primer på min øjenlåg. Okay, jeg tænkte, jeg ville starte med at tage den øjenskygge herop og komme den i globelinjen en gang. Alt den glimmer, som er i øjenskyggen, følger ikke rigtig med over, kan jeg se. Hvilket på sin vis også er fint nu, hvor jeg gerne vil bruge den i globelinjen. Men hvis jeg gerne vil have den metalliske finish på øjenlåget, så tænkte jeg, at man måske kunne gøre sin børste våd inden brug. Men der kommer farver med over, og jeg var godt nok bekymret for, at der ikke ville komme noget farvepigment over fra de swatches, jeg lavede lige før. Så tror jeg, at vi prøver den der mineraløjenskygge i Trendy. Min øjenskyggen her er et løst pigment, så jeg tror lige, at jeg også vil lave et swatch af den en gang. Wow, er den flot. Den ser sådan her ud. Jeg ved ikke, om I kan se det, men det er en sådan næsten taupe
farve med super, super meget guldglimmer i. Og det virker ret porøs i konsistensen, så jeg må hellere lige gøre min børste våd først. Jeg sprayer en lille smule Fix Plus på, for simpelthen at få pigmentet til at hænge bedre fast. Så dypper jeg den i øjenskyggen, og kommer den bare direkte på øjenlåget. Dupper den ligesom på, for at være sikker på, at der ikke er noget, som drysser ned. Det kan der nemlig meget, meget hurtigt være med sådan nogle løse øjenskygger. Sådan der. Så går jeg lige ind med børsten fra før og toner de to farver sammen. Sådan, så der ikke er en bred overgang fra den ene farve til den anden. Jeg tænkte, at jeg skulle prøve den der flydende eyeliner der. Lad os se, hvordan den ser ud. Den er sort, tydeligvis, og så kommer den med sådan en rigtig pensel for enden. Og det synes jeg måske godt kan være lidt svært at styre en gang imellem. Men nu må vi se, om det fungerer. Den er super, super glosset i finishen lige nu. Det ved jeg selvfølgelig ikke, om den er om et øjeblik. Men jeg tror ikke, jeg har lyst til at lave et cat eye. Jeg tror bare, jeg holder mig til en streg langs øjenlåget. Umiddelbart meget nem at påføre, gled nemt hen over øjenlåget, men lige nu er den meget, meget våd, så jeg vil sige, at jeg glæder mig rigtig meget til, den sætter sig. Jeg lavede lige sådan et catflick med den eyeliner der alligevel, fordi jeg synes ligesom looket manglede noget, og det var egentlig overraskende nemt, det havde jeg ikke regnet med. Okay, sidste hånd på øjenmakeupen bliver, at jeg tager noget af den her vildt flotte gyldne farve herop og ligger under øjet. Jeg skal bare lige have fat i en øjenskyggebørste engang. Løber den i, og løber den langs de nederste vipper. Så tager vi lige den hvide her, som lige er gullig nok til min smag. Og den bruger jeg til at highlighte min inderste øjenkrog med. Og sidste hånd på øjnene bliver eyeliner. Jeg har sådan en brightening eyeliner her i farven Coffee, som jeg tænker, jeg ville bruge på den våde kant. Okay, fin pigmentering og en ret lysbrun farve, hvilket jeg meget godt kan lide, så bliver den ikke for heftig. Okay, jeg smider noget mascara på og nogle øjenbryn og lidt concealer, og så vender jeg tilbage. Okay, jeg har nu lagt mascara og øjenbryn og concealer og en lille smule konturfarve. Og det sidste, jeg mangler nu, det er blush og noget på læberne. Og jeg har en blush her fra Elf, det deres Baked Blush i Peachy Cheeky eller sådan noget, mener jeg. Jeg kender godt deres Baked Blushes. Dem har jeg selv et par stykker af, og jeg synes, de er super, super fine, så jeg glæder mig til at teste den her. Det er en fin fersenfarve med en masse guld shine i, så jeg kan godt se, at jeg ikke får brug for highlighter. Jeg tror, jeg bare vil prøve at påføre den. Ja, den er ikke super pigmenteret, men den er altså også ret lys i farven. Så hvis du er en del mørkere end mig, så tror jeg, at den her kunne udgøre et rigtig, rigtig fin, sådan gylden, ferskent highlight. Okay, jeg kan godt lide, at den foundation der er forholdsvis mat. Det synes jeg er rimelig sjældent at finde hos en mineral foundation. Den er dog en lille smule for lyserød til mig i tonen. Der kunne jeg godt have brugt en lidt mere gul farve, men sådan er det. Jeg har fire forskellige læbeprodukter her, jeg kan teste. Og den ene har jeg faktisk prøvet, det deres Moisturizing Lipstick i farven Party in the Buff. Det er sådan en rigtig, rigtig, rigtig fin nude farve, og den kan jeg virkelig godt lide. Så det er der næsten ikke nogen grund til, at jeg tester i dag, fordi den kender jeg allerede. Jeg kunne simpelthen ikke vente med at prøve den, så den åbnede jeg den dag, jeg modtog de her produkter. Så har jeg en af deres matte lip colors, som jeg er vildt glad for at få med, fordi jeg havde lige ødelagt min egen, og den her er vist i farven Natural. Den er sådan en dine læber bare bedre farve. Den kender jeg også og er vildt glad for, så den vil jeg heller ikke teste. Så har jeg to andre læbeprodukter her. En af dem, det er deres Jumbo Lip Gloss Stick, og den er i farven Pink Umbrellas. Det er sådan en chubby stick-agtig produkt, som ikke er specielt pigmenteret. Og så har jeg deres Moisturizing Lipstick i en eller anden ukendt farve. Jeg skal nok skrive farven ned i beskrivelsesboksen, som er sådan en ret hissig pink farve. Og jeg tror egentlig, jeg går efter den der Jumbo Gloss Stick, fordi jeg synes ikke, den her passer så godt til det tøj, jeg har på i dag. Så vi prøver den her. Den dufter af mint. Og den her, den står super godt til den blush der, ser det ud til. En lille smule tør i konsistensen i forhold til, at det er en chubby stick.
Men det betyder så måske bare, at jeg får lidt bedre holdbarhed. Jeg skal bruge et spejl, kan jeg godt se. En egentlig rimelig fin farvepigmentering, når den kommer på læberne. Ikke fuld farve, men det er heller ikke rigtigt det, man går efter med sådan nogle her chubby sticks. Det her, det er så den færdige makeup. Alle produkterne er på mit ansigt nu, så nu vil jeg tage til Helsingør. Jeg skal ud og have en kop kaffe med en veninde. Vi skal arrangere vores tur til Barcelona. Og så vender jeg tilbage og giver jer en update omkring produkterne, når jeg kommer hjem. Hvordan de har udviklet sig i løbet af dagen, og mine sidste tanker omkring dem. Jeg vil gerne have lov at undskylde, hvis I kan se, at baggrunden roder en lille smule. Men jeg har ikke lige kunne overskue at rydde op. Det skal jeg gøre her om lidt alligevel. Jeg tænkte bare, at jeg ville få filmet afslutningen på den her video, og så lige give jer nogle updates om, hvad jeg synes om makeupen. Og jeg har haft den på hele dagen. Klokken er 9:30 nu, det vil sige en 8 timer har jeg haft den på, og jeg tror heller, jeg vil inspicere. Det hele ser utrolig godt ud. Foundationen er stadig på huden. Den er stadig mat, hvilket jeg synes er ret utroligt. Den føles på ingen måde ubehagelig på huden. Jeg kan stadig se min konturfarve og min blush, hvilket vidner om, at foundation er på huden. Foundation er jeg personligt rigtig, rigtig imponeret over. Jeg kunne godt have brugt den en lille smule mere gul i farven, men ellers har jeg ikke en finger sat på den. Blushen her kunne jeg godt have tænkt mig var lidt mere farvepigmenteret. Jeg tror egentlig langt hen ad vejen, at den kunne bruges bare som en highlighter, fordi den er super shiny og ikke specielt pigmenteret. Jeg skulle virkelig bygge den op for at få den farve, jeg har her. Men den kan godt fungere som en blush på en lys hudtone, men hvis du er mørkere end mig, så tror jeg, den vil fungere bedst som en highlighter. Eyelineren er stadig på, som den så ud, da jeg havde lagt den. Den er stadig en lille smule glosset. Den var faktisk overraskende nem at bruge, selvom den havde den der børstetip frem for en filt-tip. Men jeg må sige, at jeg synes, den var en lille smule ujævn at lægge. Farven fordelt sig lidt ujævn, og det kan jeg stadig se nu. Det er slet ikke noget, du kan se langt fra, men hvis du går helt tæt på, så kan du godt se, at farven ligger en lille smule ujævn. Men den er blevet, hvor den skal hele dagen. Den har ikke smittet af nogen som helst sted, hvilket jeg synes er super. Eyelineren inde på min vådkant er væk. Jeg er ikke helt sikker på, hvor lang tid den holdt, men den er der i hvert fald ikke længere, kan jeg afsløre. Øjenskyggen sidder også stadig, som den skal. De er stadig pænt separeret, de to farver, og jeg er især vild med den løse pigment øjenskygge der. Den synes jeg var super, super, super flot på øjet. Jeg kunne som sagt godt have brugt lidt mere pigmentering fra de her øjenskygger, men jeg vil prøve at arbejde videre med dem, og så prøve at bruge dem våde. Og så se, om jeg lige kan få skrabet det øverste lag af de forskellige øjenskygger, fordi noget siger mig, at det er altså det, der er brug for, før man kommer ned til pigmentering. Men jeg laver et opdateret blogindlæg på den her palette, fordi jeg ved, der er mange af jer, der har efterspurgt en fuldkommen anmeldelse af den. Men so far, so good. Farven er på, farven sidder der stadig, den er ikke klattet nogen steder hen. Den er også stadig på langs mine nederste vipper. Den her læbeblyant holdt cirka 3 timer på mig, og jeg kunne forestille mig, at den havde holdt længere, hvis jeg ikke havde spist, fordi jeg blev afbrudt af en spisepause, og jeg fik faktisk ikke genpåført den, fordi jeg havde glemt at tage den med mig. Men umiddelbart et rigtig fint produkt, som holder ret lang tid, er sådan en chubby stick at være, fordi den er lidt tør i konsistensen, gav fin fugt og duftede dejligt og mint. Og jeg kan helt klart afsløre, at jeg har nemlig testet en af deres moisturizing lipsticks, at jeg er helt vild med især den nude farve. Jeg har ikke prøvet den pink endnu, men jeg vil også gerne opdatere jer omkring den, hvis I vil have det. Men moisturizing lipstick får også et thumbs up fra mig. Så hvis jeg lige skal nævne nogle favoritprodukter, så bliver det foundation der, den synes jeg ligger super super pænt, og så bliver det også de løse mineraløjenskygger, så det er ligesom mine standouts af dem, jeg har testet i dag. Jeg håber, I kunne lide det her videokoncept, og at I vil støtte op om det også de næste par måneder, når jeg har tænkt mig at lave det. Jeg tror, at jeg godt kunne tænke mig at kigge nærmere på det mærke, der hedder Benikos. Jeg er ikke helt sikker på, hvordan du udtaler det, men jeg spurgte ind på Facebook, hvilke mærker I kunne tænke jer at se. Kom selv med nogle forslag, og tusind tak for alle jeres idéer. Jeg vil helt klart følge op på så mange af dem som overhovedet muligt. Tak fordi I så med. Stay beautiful.